Yes, god aften. Klokken lige var 5. Jeg har været alle steder. Vi har både været i NATO og Lidl og Prosus. Fik fat i sådan nogle 12 liters fryseposer. Så tænk på lige at sætte det derovre. Jeg gider ikke at vaske derinde endnu, fordi jeg vil være træt nu. Så lad os lige bare bruge den gud. Sæt dårerne. Så jeg har købt medisterpuls. Så det gider jeg ikke at lave med igen. Der kan lige plakke og sådan der. Og på tilbud til 32, men koster så 40 kroner normalt. Hvis jeg plejer at putte, så skal jeg lige skylle mine hænder. Så skal jeg fatte nogle flere t-shirts, sådan nogle sjove farver her. Der var egentlig lyserøde også, måske lige have lidt vand i. Og salt i det her. Bare putte en lille skvat vand i, så det ikke brænder lidt. Det vil mene over, det går bare lidt tørt i gang. Der er det ikke mere. Og det plejer at gøre, at lige putte et skvat vand i. Står på 4. Skal ikke have så lang tid, 20 minutter høj eller højst. Så er der sådan en ostebolle til i aften. Lige et bord. Og vi skal have... Det, så jeg skal også lige regne ud. For meget bælskens luk det her. Vi skal også have noget drink. Så er vi også færdige for i dag. Så lad os lukke. Så har jeg klippet alt det der. Og nu klippet folk så skrællende øjderne og snot ud og punge og imod. Så er vi ikke færdige nu. Vi skal også tørre op her. Så jeg fik tømt 30 poser. Og fik smidt tøj. Og jeg taget fra det. Fik smidt affald ud. Men det lugtede så dårligt. Men så bare stille posen, fordi det lugtede simpelthen så røret. Så jeg så bare stille og gå med det samme. Så jeg mistet min pose. Men det simpelthen lugtede så dårligt. Lidt skamrum. Lad os lige gemme det der bolser væk. Jeg har også købt og lavet en pose slik. Nej, der er også pose slik. Næsten 40 kroner her. Der er også tre skiltene kvist. Der er fyldt godt op, nu skal jeg nyse os.
Så er der slik, og der er to syltetøj her. Tre tamari. Der er otte chili con carne her. Og bønner. Jeg har lige købt en ekstra ris. Også to kartofler og sådan noget. Jeg har den her, så jeg laver på stejl. Så der er ikke plads til at lige stille den der, så jeg husker. Så der er fyldt godt op. Kakaomælk. Alle mulige yoghurt ting. Æblemos, rødkål, jeg lige købt. Fire forskellige yoghurt, koster kun 6 kroner, så jeg skal også til at købe dem. De der gode cola på Lidl. Og mere ost, min mor kommer med. Så der er 5 ost. Og risteløg og medisterpøls. Sådan noget fyldt pasta heller. Et æg og tomat. Mere yoghurt. Så mange har ikke lige noget. Skal lige have en pause nu, men jeg går på penge. Så fredag næste uge for eksempel. Så vi mange har betalt et gebyr til det der shopkredit på næsten 300. Der er penge klar til det. Bonusskrivning er næsten 200, så mangler stadig ikke 500 kroner. Hvor mange betalte 500 kroner? Og så er der 0 kroner tilbage på bankkonto, så er det ikke sådan. Men det bliver bedre næste morgen. Jeg overgår ikke mere i dag. Så må spise så i seng. Så er der også Mads. Jeg begynder lige at lave mapper nu. Men så det her. Så min punkt skal lige finde ud af, hvor mange penge det blev. Og snotklud. Snotklud. Og sluk her. Vi skal måske jeg skal stå der 20 minutter. Sådan der, så skal jeg indring. Og glem at lukke herinde. Så det vil være mørkt. Det er også ved at være 5-6. Den er 205. Der er min Star Trek. Den er poppet op 20.000, fordi jeg ikke kan betale. Koster $100, når du 700 kroner betaler, er det så ikke. Så det der interview skal vi regne ud. Så det var på min kassekredit alle sammen. Skal lige have en pause nu. Eller mere nu til fredag næste uge. Det var så 90 kroner i Netto.
90 i NATO. 81, det var så brusen, det var så 37 kroner, næsten 40 kroner slik. Det var så 81 brusen. Så lige der, 65. Det er 0 plus 1 plus 5, det er 6. 9 plus 8, 8 plus 9, 8 plus 16, 17. 20, 23. Så det er 236 kroner. Næsten 240. Så der er også mange ting, og så slik. Det var slik 40 kroner. Slik og 40. Det koster 32, den her.